Du der. Du. Følger du med? Ja, for det er jo godt at følge med, ikke? Man skal være orienteret, du. Orienteret. Ved du, hvad det er? Det er røvkedeligt, du. Nu må vi fandme gå og vente på den krig i 4 måneder. 4 måneder, du. Og hvad sker der? Ikke en skid, du. Bare sidde og se på nogle svedende næger, der render rundt i ørkenen og i 50 graders varme og drikker cola og danser hiphop, du. Ja, det er jo ikke en skid med krig at gøre. Det er røvkedeligt, du. Men når vi lukker op for TV-avisen, så forlanger vi fandme, der sker noget, du. Gider vi kraftigt med at se på, at de sidder og drikker cola, du. Det er jo røvkedeligt, du. Nej, vi vil have handling. Action, du. Krig. Det er det, vi vil have. Nå ja, jeg er jo ikke racist. Det er jo ikke det. Men altså, hvis vi absolut skal sidde og kigge på det, der sker nede i golfen, så må de fandme sende nogle billeder, vi gider at kigge på, du. Og hvis det der med deres cola er absolut skal i fjernsynet, så må de fandme gøre sig umage, du. Det andet, det er fandme for kedeligt. Jeg mener, hvis man endelig har en krig, så skal man sgu da bruge den til noget, ikke? Det kan da godt være, der ryger en enkelt muslim i svingen. Nå, hvad fanden, hvad så? De har sgu da selv været ude om det, de har meldt sig frivilligt. De vil da gerne i fjernsynet, du. Og hvis virkeligheden skal være så røvkedelig, så må TV-avisen fandme finde en anden virkelighed, du. Du, har du hørt, de har lovet, at krigen kommer på tirsdag. Det er kraftedeme den længst udsatte premiere i verdenshistorien, du. Og så er det satme om at få slået videoen til og få det hele med fra start til slut, du. Det kan jeg godt love dig. Og så kan de sgu sende alle de Europa i flammer, de overhovedet har lyst til, og rende mig i røven, du. Og så ikke mere næresved og Coca-Cola. Vi vil have virkelighed, du. Spændende virkelighed. Det andet, det er fandme for kedeligt, du.